Schon Ja. Godmorgen. Så sidder jeg her. En af mine arbejdsopgaver er blandt andet at skrive artikler, og lige nu sidder jeg og arbejder på en artikel til Brug Bedre. Udover at jeg har en masse skriveopgaver, som blandt andet pressemeddelelser og artikler og nyheder til hjemmesiden, så er jeg også inde over en del projekter. Blandt andet har jeg været inde over et projekt med Northside, hvor jeg har stået for en del koordinering. Som praktikant hos FSC Danmark arbejder man for en god sag, nemlig for verdens skove. Samtidig med, at man indgår i et ungt team på lige vilkår med alle de andre ansatte, og man får rigtig meget ansvar. Jeg fortsætter som studentermedhjælper, og jeg glæder mig til at møde dig.